Bedst for soil, kompostkvalitet. Hej, jeg hedder Jacques. Jeg er forsker ved FIBL, og jeg har forsket i kompostkvalitet og anvendelse i mere end 30 år. I dag vil jeg vise dig, hvordan man undersøger kvaliteten af kompost med enkle metoder. Dette har til formål at undersøge, hvordan komposten bruges bedst muligt. Jeg har her en kompostprøve. Det er meget vigtigt, at prøven er ensartet, så den repræsenterer hele kompostdyngen. Derfor skal der tages delprøver af hele dyngen, hvor disse blandes grundigt, inden analysen foretages. For at vurdere kompostkvaliteten findes der to metoder. Den første metode er, hvor jeg bruger simple kemiske målemetoder til at måle de parametre, som varierer gennem komposteringsprocessen, såsom pH, saltindhold og forskellige mineralformer af nitrogen, ammonium, nitrit og nitrat. Den anden metode er en biotest, hvor man bruger karse til at se, hvordan det reagerer på kompost. Jeg laver to udtræk til den kemiske analyse. Den første ekstraktion er med vand for at måle saltindholdet i komposten. Den anden ekstraktion er med calciumklorid for at måle pH og mængderne af ammonium, nitrit og nitrat. Jeg tilsætter 500 ml vand til denne flaske. Derefter tilsætter jeg 50 gram kompost til flasken med vandet. Derefter tilsætter jeg 500 ml calciumklorid til en anden flaske. Jeg tilsætter også 50 gram kompost. Jeg lukker flaskerne godt, inden de bliver rystet i en time. Nu skal de to flasker med 50 gram kompost i 500 ml vand eller calciumklorid rystes i en time. Kompostens pH bliver målt i ekstraktionen med calciumklorid, inden det bliver filtreret. Generelt varierer pH-værdien for frisk kompost mellem 8 og 8,5, og en moden kompost varierer mellem 7 og 7,5. Nu vil jeg filtrere de to ekstraktioner til den næste del af analysen. I flasken med vand måler jeg saltindholdet. I flasken med calciumklorid måler jeg nitrit, nitrat og ammonium. Filtreringen vil tage noget tid, før der er væske nok til analysen. Det vil tage 1-2 timer. Jeg har nu nok væske fra flasken med vand og kan derfor måle den elektriske ledningsevne. Dette giver os information om saltindholdet i komposten. Og jeg har nu også nok væske fra flasken med calciumklorid og fortsætter med målingen af nitrit, nitrat og ammonium. Jeg starter med nitritanalysen. Dette er et apparat, som hurtigt måler nitritindholdet. Det er meget simpelt og kan bruges ude i marken. En strimmel dyppes ned i væsken og indsættes i apparatet. Efter 15 sekunder kan resultatet ses i displayet. I denne væske bliver der ikke påvist nitrit. Det er et godt tegn. Nitrit er en indikator på iltfrie forhold i komposten, hvilket er uønsket. Nitratanalysen tager lidt længere tid. Den tager 60 sekunder.
Inden for få sekunder ved vi, hvor meget nitrat der er i væsken. Denne værdi kan bruges til at udregne nitratindholdet i 1 kg tør kompost. Ammoniumanalysen er lidt mere kompliceret. Jeg hælder 5 ml af væsken i en lille beholder. Derefter tilsætter jeg 10 dråber af reagent 1. Efterfulgt af en skefuld af reagent 2. Derefter ryster jeg flasken, så reagent 2 bliver opløst. Jeg bruger igen en strimmel til at udføre testen. Denne test tager længere tid. Den tager 8 minutter. Til biotesten med planter bruger jeg karse. Jeg vil lave 2 forskellige test med karse. Den første test er en åben test. Jeg bruger en lille plastikpotte, som er 9 cm i diameter. I denne test vil karsen reagere direkte med komposten. Den anden test er en lukket test. Til denne test bruger jeg plastikbøtter. De bliver fyldt halvt op med kompost og lukket helt tæt. Under disse forhold vil karsen ikke kun reagere på komposten, men også gasserne, som dannes af komposten. Især hvis komposten ikke er helt klar. Derfor er den anden test meget sensitiv, hvor den første test er mindre sensitiv. Den testede kompost bliver altid sammenlignet med et referencesubstrat. Det er tørvemos, som er referencen, som er ændret med mineralgødning, så det giver stabile resultater over tid. I den åbne test bliver 3 potter fyldt med kompost og referencesubstratet. Dette sker for at sikre kvaliteten og sikkerheden for testen. Til den lukkede test bliver der brugt 500 ml i en beholder på 1 liter. Derefter sår jeg ca. 1 gram karsefrø i hver potte. Jeg vejer ikke frøene, men jeg bruger en kalibreringsske. Jeg fordeler frøene over hele pottens overflade. Til den lukkede test så jeg også 1 gram karsefrø. Det er vigtigt, at frøene placeres langs kanten, fordi jeg måler rodlængden i denne test. I den åbne test måler jeg planternes vægt, og i den lukkede test måler jeg rodlængden. Resultaterne er altid sammenlignelige med prøverne med referencesubstrat. Dette tillader at sammenligne resultater udført på forskellige tidspunkter på året, om sommeren eller vinteren, også selvom de miljømæssige forhold var forskellige. Derefter fugter jeg komposten tilstrækkeligt, og lukker glassene helt tæt. Det samme er selvfølgelig gældende for den åbne test. Det, der er vigtigt for denne test, er at dække potterne med plastik indtil fremspæring, hvilket tager 24-48 timer. Ellers vil kompostens overflade tørre ud, og frøene spirer ikke. Dette kan derfor blive tolket, som om der er et kvalitetsproblem med komposten, hvilket er forkert. Det er vigtigt, at alle potter og bøtter får nok lys, men ikke direkte sollys. Ellers bliver temperaturen så høj i beholderen, at planterne ikke kan gro, de vil blive stegt.
Her er planterne efter 7 dage. Som du kan se, så er karsten i referencesubstratet vokset meget godt. I modsætning har nogle komposter virket hæmmende på væksten, som denne her. Derimod i en kompost, som er klar til brug, er karsten vokset godt. For at se resultatet af den åbne test, måler jeg vægten af planterne. Jeg skærer dem af 1 cm over jorden. I den lukkede test kan du se en god rodudvikling i referencesubstratet og en mindre udvikling i andre kompostsubstrater. Denne test er meget mere sensitiv end den åbne test. For at se resultatet af den lukkede test, måler jeg den gennemsnitlige rodlængde. Derefter udregner jeg rodlængdens procent i forhold til rodlængden i referencesubstratet. Til tolkning af resultaterne finder du referenceværdierne i et bedst for soil inspirationsark om kompostkvalitet. Dette inspirationsark er frit tilgængeligt på bedst for soils hjemmeside.